Hej og velkommen til en guide til Microsoft Office Word 2007. I dag så skal vi se på basisfunktionerne i Word. Vi starter med at skifte skrifttype. Det gør man ved at klikke på den pil og vælge den skrifttype man gerne vil have. Derefter så skal vi vælge skriftstørrelse. Det kan man forøge her, formindske her eller selv vælge her. Derefter så skal vi vælge linjeafstand. Man markerer det man ønsker at skifte linjeafstand på, og klikker på den pil, og klikker på den linjeafstand man ønsker. Derefter så skal vi ændre afstand mellem de enkelte afsnit. Man markerer det afsnit man ønsker at skifte afstand på, og går under sidelayout, og derefter under afstand, og så skal man vælge afstand før og efter. Dem kan de reguleres op og ned. Nu skal vi prøve at lave en dynamisk indholdsfortegnelse. Man går op under referencer, og så vælger man noget tekst, som man så skal tilføje til niveau 1. Derefter skal man tilføje noget tekst til niveau 2, og noget andet tekst til niveau 3. Så skal man vælge et sted i sin tekst, hvor man indsætter en indholdsfortegnelse. Tada! Den er dynamisk ved, at man kan ændre i teksten, eksempelvis, og derefter opdatere tabellen, og dermed kommer det til at stå laks. Herefter indsætter vi en fodnote, eksempelvis for at bevise, at noget er begrundet. Man vælger et sted i teksten, trykker på indsæt fodnote, og så skriver man eksempelvis et link. Eksempelvis, man kunne også indsætte en anden. Til sidst så skal vi lave en tabel. Man går op under indsæt, og derefter så trykker man simpelthen på lave en tabel. Så kan man selv vælge hvor stor den skal være, og hvor høj og hvor bred den skal være. Man kan også indsætte en tabel, hvor man selv vælger